så er der ikke lang tid til, at turen går til Norge. Nu skal jeg... Nu skal jeg bare lige have pakket de her ting ned. Kom lige med indenfor, baby. Så er vi næsten klar, ikke også? Det er vi. Til at rejse til Norge. Vi har fået er det ikke dejligt? Det er dejligt. Tingene er næsten klar. Ja. Mangler vi bare livsen. Så skal vi spise nogle rundstykker. Ja. Og så er vi vel klar til at skal til Norges land. Mangler lidt. Kopper og krumstopper. Jeg kan se, at de mangler at pakke med. Oh, ja, det er rigtigt. Oh. Godt. Are you ready, baby? Så er der lige et hurtigt pitstop her i Hirtshals, inden færgen sejler afsted. Og heller lige få vasket ruderne rent inden afgang. Lang tid siden jeg har været i Hirtshals. Ja, nærmest kun nu, når det er, at vi skal sejle enten til Færøerne, eller som her, Norge. Det er aldrig til at vide, hvem der vinder i 500 her. Jo, det er det faktisk. Jørgen vil altid sidde, og jeg er verdens dårligste taber, så det er 1, 2, 3. Vi hygger nu. Vi hygger nu her. Så nu sidder vi her og spiser tapas. Og det her med at sidde ligesom nu, og så handle alt muligt ind i supermarkedet. Og mixe det sammen til vores egen lille hjemmelavet tapas. Det er en af de ting, som vi gør på rigtig, rigtig mange af de her rejser her. Og det er sådan en helt fast tradition, når vi rejser afsted. Og det er jo uanset, om det er på en færge, eller det er i en bil på et roadtrip, eller hvor end det nu kan være overalt i verden, så det her med at spise hjemmelavet tapas, det er en af favoritterne. Men det var faktisk også på vores første tur til Norge. På vej hjem fik vi faktisk også tapas. Så er vi ankommet til land. Nu er der bare lige en små 4 timers kørsel her fra Kristiansand over til Lysefjorden, hvor det er planen, at vi skal vandre. Tanker og frustration. Hvad håber du at opnå? Hun meget hurtigt skulle blive voksen, da hendes forældre. Lige tømt det sidste sodavand, sådan at vi kan få fyldt noget vand her i på et af de her offentlige toiletter, inden vi kommer lidt længere op i den norske vildmark, så vi kan få noget kaffe. Okay. For satan. Ej, det der er sæt mig ikke lyst til at tømme hele vand fra. Det er bare så kraftig lugt derinde. Hellere stå og bruge lidt tid her. Jeg skal derind. Det er det, de lukker mig der ikke er blevet gjort rent i. Ja. De sidste 10-15 år eller sådan. Vi så vi bare nøjes med den ene flaske nu. Så. Den er sgu klaret. Skal vi lige have låget på. Så er vi ankommet til Norges land. Kursen er sat mod Lysefjorden, men vi når ikke derop i dag. Så vi har valgt at slå lejr her. Prøv lige at tjekke. Det her view. Det er da det helt perfekte view til at slå teltet op. Eva, kan det her noget i forhold til luksushoteller? Det kan det. Hva? Yes. Yes.
Det her, det vil vi til hver en tid vælge frem for luksushoteller, er det ikke rigtigt? Så blev første lejr slået her i Norge. Som sagt, på vej mod Kjerakbulten, skråstreg Lysefjorden. Christine, hun har lagt sig godt til rette der. En lille kålrum. Der er mange myg her, ja. Der er sindssygt mange myg lige her. Men nu er vi endelig kommet til Norge. Lejren er slået her. Lige et lille pitstop, inden at vi rammer Lysefjorden her om... Der er lige et par timer endnu, til at vi rammer den øverste del af Lysefjorden i Kjerakbulten. Så den strækning tager vi i morgen, inden at vandreturene de sådan rigtig begynder. Men den her udsigt her, den klager man da heller ikke over. Så sidder vi her og nyder morgenkaffen. Lige overstået lidt træning og lige vågnet op. Og vi skal til nu om lidt at pakke teltet ned for at bevæge os videre mod Lysefjorden. Det er jo der, vi rigtig gerne vil op og vandre. Og det var også det sted, vores allerførste rejse nogensinde var til. Ja, det var nemlig lidt, det er nemlig lidt romantik. Der tog vi prækestolen. Den kan også godt være, at vi skal op til den på den her uge her. Men nu tager vi hen omkring Kjerakbulten og vandrer der. Det er planen. Nu skal jeg bare lige have spist mine scrambled eggs op. Der er bare noget spejepøls der i. Køb sådan lidt. Hvor er den der spejepøls? Vi har jo ofte spejepøls med. Den her gang, der købte jeg sådan en... Som så er tabt i kaffen. Det må jeg tage med. For Rema, Sønderjysk spejepølse. Fucking ulækker. Den er ikke super god, så... Men til gengæld, så er det low budget, det er... og vi hader madspild, så nu ryger den på trænk i køkkenet. Den ryger på trænk i køkkenet, og Stine han der har købt tre af dem heldigvis, jo, og den er fucking nasty. Det er sådan en spejepølse, ligesom tatar, der er rå, og det er bare sådan en gang frikadellefars, der er fuldstændig oversaltet. Og ja, den har vi så tre af, som vi skal igennem nu. Men sådan er det. Så må du ryge på tanken, jeg køber. Der er ikke andet jeg for. Jeg lader som om det er bacon, så smager det jo mega godt. Det prøver jeg også. Det er bare som om, når det kommer i munden, så... Så er det kraftigt med bike, som sådan en gang scrambled eggs med bacon. Så er taskerne helt pakket. Og vi er på vej op i fjellet nu. Fuld oppakning til de næste par dage herude i naturen. Lægger ud med en rigtig, rigtig god stigning. Men prøv lige at se en udsigt, altså. Kan man da kun blive glad i låget af. Jeg skal have en lille kop vand. Så er vi kommet til Kjerak med den her udsigt her. Bossen ligger og slapper af. Prøv lige at tjekke den her udsigt her. Altså. Det er langt ned lige her. Men det her. Det er sgu da værd at vandre efter. Altså, prøv lige at tjekke en gang. Og man skal ikke længere væk. En 3 timers sejltur fra Danmark er. Og så lige her selvfølgelig
selvfølgelig har lyst til at vandre lidt også. Men så er man altså her i det her fantastiske scenarie her altså. Ej, hvor er det fantastisk. Og det I kan se hernede, det er altså Lysfjorden. En kæmpe fjord. Og langt derover er på den modsatte side af hvor vi står nu, der finder man prikkestolen, som nok er en af de allermest populære viewpoints i det her område. Men jeg vil så sige, at Kirak her, altså, det er jo lige så smukt. Og hvis man kigger ud på den klippekant her, hvor det jo vitterligt går flux lodret ned, så minder den egentlig rigtig, rigtig meget om den kant, som prikkestolen er. Som også den her dramatiske klippeskruning, som bare går lodret ned. Vi har den også lige her i Kirak. Det, der så hedder Kirak Bolten, det er jo så ikke lige her. Der skal vi længere den vej for at komme til den her sten, som på en eller anden måde er faldet ned imellem to klippesprækker, og som sidder boldret fast nærmest, eller klem fast, ikke boldret, men klem fast, og som man kan hoppe ud på, og den skal vi også besøge. Men jeg tænkte lige, at nu vil vi gå herud til kanten af Kirak, hvor man simpelthen får udsigt ud over den her fantastiske Lysfjord. Og lige nøjagtigt det sted, som vi står her, det er nok også et sted, som jeg i hvert fald har vidt, er meget overset i det her område. Fordi rigtig mange, de går til Kirak-bolten. Der er nogle skiltninger noget med den, med Kirak-bolten. Hvis man går den vej, der er egentlig ikke noget skiltning omkring det her område her. Men når man kommer til det skilt ved Kirak-bolten, der peger den modsat vej, og det følger folk, uden lige at give sig selv den der 500 meter ekstra, for at komme herud til kanten og nyde den her fantastiske udsigt. Jamen, jeg kunne blive ved med at sige det. Så går vi i sne nu lige pludselig, og det er sindssygt glat. Og også med alt det her oppakning på ryggen, man skal virkelig, virkelig passe på, at man ikke vælter. Så er vi kommet til et andet sted her ved Kirak, nemlig ved Kirak Bolten. Men før I ser stenen, så prøv lige at tjekke den udsigt her. Altså. Det er lige godt, hvor man går hen heroppe. Hver gang man drejer rundt om et hjørne, bum, så er der bare endnu en sindssygt vanvittig dramatisk udsigt. Og jeg er helt vild med vandfaldet dernede. Og nu er det så tid til at komme ud på den her såkaldte Kirak-bolt. Stenen, som står klemt imellem bjerget. Her er den. Og lad os håbe på, at den holder. Så står jeg på stenen, Kirak-bolten, som helt sikkert er grunden til, at rigtig, rigtig mange de tager op netop for at prøve at stå på den her sten. Og det er da også lidt sindssygt, det skal jeg da ærligt indrømme, at stå her på. Men når det så er sagt, så er der godt nok en masse andre ting i det her fantastiske område, som er tusind gange mere fascinerende end at stå på den her sten. Vi kan da også. Så holder vi pause for i dag. Og vi har fundet den her lille sø, som er dannet af alt det sne, der smelter. Det her, det er en perfekt måde
lige at køle her på. Ej, det kramper ind i benen. Livet over. Hun er lidt mere hardcore til det her end mig. Hopper rundt i det her vand. Mine fødder, de kramper nemt, når det er de for kulde. Det er underligt. Mine ben og min overkrop og sådan noget fryser aldrig. Men fødderne, der er jeg lidt skrøbelig. Jeg holder kæft, hvor er det dejligt at kunne bade her i, lige at køle af. Altså. Norge gør det godt. Så har vi slået lejr for i aften. Her et sted omkring Kerak. Vi besøgte tidligere i dag Kerak-bolten, og vi fik udsigt mod Lysefjorden. Nu er vi gået lidt mere indlands igen. Lige været ude og dyppe fødderne i søen, der er der fra det smeltede sne, og det som også løber ned fra bjerget over på modsat side. Og nu er der simpelthen gang trang i køkkenet. Der laves mad. Chefen er i gang. God morgen alle sammen. Så er vi vågnet her fra basecamp. Vi har sovet, det ved jeg ikke om man tør sige, fantastisk nat. Vi har sovet på en skråning, så vi har lagt lidt forskelligt. Jeg vil sige, jeg har lagt i sådan en pisrandenagtig noget, og aftenen i går, den sluttede simpelthen af med, at jeg tænkte, jeg lige ville tage min store flaske, den der ligger der, og så vil jeg lige, mens jeg lå i sovebussen, tage en mundfuld vand, lige det jeg gør det, så Christine, hun giver lige et hop med rum, så det siger boing, så halvdelen af den flaske der bliver simpelthen tømt i ansigtet af mig, ud over sovebussen og alt, men, så jeg har lagt sådan en lille rande ned i bunden af teltet, som har været fyldt med vand. Men udover det, så vågner du op. Vi skal have luksusgrød i dag. Yes, vi skal. Jo, men se her, hvad der er kommet i dag. Chokoladeknapper. Chokoladeknapper. Vi forstår altså at hygge os, når vi er herude in the wilderness. Og der er ikke en sjæl her. Ingen mennesker. Intet. Der er ingen, der er kommet vandrende forbi her, siden vi slog lejre i går aftes. Udover forerne. Udover forerne, ja. Der går to styks derop. De har lige været hen og snuse ved teltet. Og lige sige hej. De spurgte, om vi havde en Marie-kiks. Det er sådan en ting, Christine mener, vi altid skal have med til dyr. Man skal altid have en pakke Marie-kiks med. Vi har aldrig haft den med endnu. Men der er heller aldrig nogen dyr, der rigtig er kommet ind til os. Jeg tror, hvis man har en pakke Marie-kiks og en, hvad hedder det, en pakke brændsmed, så kan man klare sig hvor som helst i hele verden. Det er nemlig rigtigt, ja. En pakke Marie-kiks, et karton prinscigaretter og en flaske vodka. De tre ting, hvis man har det med, så kan man komme ud af rigtig, rigtig mange problemer rundt omkring. Vi har ingen af delene. Vi har intet. Men vi formår os normalt, vil jeg da sige. Vil du ikke sige det, babe, at vi formår at komme ud af vores problemer, når der opstår nogen? Jo. Vi gør det da sådan okay, synes jeg. Så er der sgu lige pludselig sne. Simpelthen underligt det her med at vandre i sne, i shorts og t-shirt. Man ikke. Så er der 4 km til Langavatn. Denne vej vi skal op ad. Så det bliver opgaven for nu af. Det er ret vildt at tænke på, at vi har den 1. juli nu. I dag er
søer, som er heroppe på toppen af bjergene i Norge. 1. juli, og sneen er her stadigvæk. Det er sgu lidt vildt. Så er vi kommet til hytten. Den kan nu anes. Dernede. Der blæser helt vildt lige nu. Men prøv lige at se et landskab. Mad. Nu vil jeg lige prøve at vise jer, hvordan sådan en hytte her, den kan se ud inden i. Så lad os prøve at gå ind en tur. Her er jo masser af sovepladser. For oven, for neden. Jeg tror faktisk, der er plads til 28 mennesker, kunne jeg læse mig til. Herinde, og så er der jo simpelthen også et kæmpe køkken, som man kan bruge, hvis man skriver sig op herinde. Og en stue med plads til masser af mennesker. Flere sovepladser ovenpå. Og prøv lige at tjekke den her udsigt her. Altså ikke. Det er altså ikke den værste udsigt. Men en ting, som altid er med, og så er der selvfølgelig også et kort over stedet, så man kan se, hvor man er. Men en ting, der er ved de her hytter her, og det er ikke kun her i Norges land, det er sådan, det er alle steder, hvor der er proviant. Og jeg kan altså sige, at har man penge og sådan noget, så kan man jo bare slå sig løs herinde, men sådan en hvor pokker er det? Sådan en pakke pulverpasta her. Pasta carbonara lignende, et eller andet macaroni noget. Det er altså 50'er. 50 norske for sådan en her. Så er den altså også betalt. Kan man have madpakken med hjemmefra, hvis man gerne vil spare lidt, så vil jeg da sige, at så er der noget for low budget projektet. Og så sparer vi at have det med i tasken. Men sådan nogle hytter her er jo fantastisk. Og de ligger bare hele vejen igennem landet, sådan at man kan vandre fra hytte til hytte. Nogle har fuld oppakning med, ligesom vi har. Andre får fragtet deres ting fra hytte til hytte, så de ikke skal bære på det, hvis man gerne vil det lidt mere luksuriøse. Der er alle mulige forskellige muligheder med de her hytter her. Men alt i alt er det jo pisse nice, at de er her. Nå ja, noget som måske også kunne være spændende at prøve at vise, det er jo, at normalt når vi er herude, ærligt, vi pisser og skider ud i naturen. Sådan gør man. Men når der er en hytte, så betyder det også, at der er et toilet. Og her kan man sgu da snakke om at have et toilet med udsigt. Yes. Og lad mig lige starte med at sige sådan et sted her. Der er altså ikke nogen kloak. Her sidder man. Der på. Og ja, jeg har... Åh, der er sgu da et vindue her. Prøv lige se et udsigt, man sidder og tager skider til her. Så åbner man her. Skider derned. Hader det lugt. Bruger man bøtten der, tager noget af det, smider i bagefter for at formindske duften. Så spritter man af her, når man er færdig. Sparker med foden, så man kan komme ud. Vupti. Så fik I sådan et toilet at se. Så er campen pakket sammen efter uværet i går. Batteriet de gik simpelthen dødt, da jeg var ved at fortælle før, på grund af kulde. Men vi har nu pakket campen sammen igen og er på vej videre.
her i området omkring Lysfjorden. Vi har haft fantastisk vejr hele turen. På nær i går aftes, der blev vi ramt af et kæmpe stormvejr heroppe, som selvfølgelig også gjorde, at telt og alt blev plaskvådt. Men så fik vi også den med på oplevelsen. Det at tro, at der er sol og sommer hele tiden, når man er ude at vandre, det er måske også at være lidt for godtroende. Uværet, det vil komme en gang imellem, men heldigvis så har vi, som I kan se her, sådan nogle regncovers til vores tasker, sådan at vores grej, det ikke bliver alt for vådt. Og heldigvis i går aftes, så kunne vi også sidde og lave mad inde i teltet. Jeg ville ønske, at jeg kunne have filmet det, men GoPro-kameraet, det drillede simpelthen lidt. Så det er først her til morgen, at jeg har kunne få det til at virke. Men chefen, som går foran her, hun kokkererede i vildskab på Trangia-køkkenet inden i vores telt. Og det er sådan, at det her telt, som vi har med på den her tur fra Nordisk, det er det, der hedder et Otra. Det er faktisk et topersons telt, men der er rimelig meget plads ind i det alligevel til, at det er topersons. Så man kan godt være tre personer. Og yderteltet eller forteltet, det er ikke så stort, men der er jo plads nok til, at chefen hun kunne bruge Trangia-køkkenet og lave mad alligevel, uden at vi blev plaskammernes våde. Har du noget, baby, at sige til vores telt og så regnvejr, hvis du lige skulle komme med en lille kommentar dertil? Teltet fungerer rigtig fint. Vil det være mit favorittelt, når man skal tænke, at vi har grej og vi skal lave mad, så vil det ikke, fordi vindfanget er for lille. Fungerer det? Absolut. Det gør det til en enkelt dag eller en enkelt aften med regnvejr. Men hvis det er sådan færøtypen, hvor det altid regner, hvor man bruger noget mere aften og til at sidde og redigere arbejde og sådan noget, så er det for lille til vindfanget. Men til gengæld så fylder det jo heller ikke ret meget og er heller ikke super tungt at gå rundt med. Og det er jo værd at tage med i... man skal have det med på ryggen. Lige nøjagtigt. For jeg tror, at hvis vi skulle bruge flere nætter i træk med konstant regnvejr, og man virkelig skulle opholde sig inde i teltet meget, så ville et tunneltelt være bedre. Vi har også det er også for Nordisk, sådan et tunneltelt, sådan et trepersons tunneltelt. Og det kommer vi helt sikkert også til at vise i nogle andre videoer her på kanalen. Men der er saftsusme meget plads i. Der er virkelig meget plads i til både, hvor man kan sidde og redigere og lave mad og ydertelt. Alt er kæmpestort deri. Og det vil nok være mere optimalt, hvis man som sagt skulle bruge rigtig, rigtig meget tid inde i teltet. Nu har vi bare prøvet at planlægge turen her med, at der selvfølgelig er sommer, og vejret skal være sådan nogenlunde. Så vi har også brugt det meste af tiden udenfor nu. Det er minimalt, hvor meget tid vi har brugt indenfor. Og der er sådan et otra-telt helt perfekt. Og også sige, at det står rigtig, rigtig stabilt i forhold til, at der blæste helt vildt i går. Så på den front er det også et mega fedt telt. Så det er generelt bare et mega fedt telt, som også ser fedt ud. Og det fylder ikke alverden. Altså, jeg har både telt og teltpløkker alt inde i tasken lige nu. Fik lige pakket om. Og der kan det sagtens være sammen med soveposer og liggeunderlag og alt. I sådan en 70 liters taske her. Kan du vende dig rundt, baby? Det er fordi, jeg ved, at man kan ikke høre nogen ting, når man... Jeg kan sige, fordelen ved det her telt, af alle telte, vi har prøvet, det er, at det er vanvittigt nemt at slå op, også når det blæser, fordi det simpelthen er kliksystem. Så man behøver reelt faktisk slet ikke plukker til det. Og det, synes jeg, er en kæmpe fordel, at det er nemt at stå op. Så er vi kommet ned fra fjellet og har nu slået lejr på en lidt anden måde i aften. Vi har simpelthen slået lejr her på den her lille resteplads her, hvor bossen hun er i fuld gang med at kokkerere til aftensmad. Hvad står menuen på, baby? Hvis du vil introducere den lidt. Hotemos. Kartoffelmos med kartoffelmos. Løg og serrano og spejepølse, og det er meget vigtigt at huske det sunde, så et par tomater til. Lækkert, baby. Mm-hmm. Hele skal på vores berygtede Trangia-køkken. Og for det ikke skal være løgn, så har vi slået lejr herover.
herover har vi slået teltet op, som vi skal sove i nat. Og ja, bilen holder jo som sagt lige der. Det er jo den, vi har kørt heroppe i. Så vi har simpelthen valgt at lave den her knap så adventurous lejrplads i aften, fordi vi har været deroppe i nogle dage nu oppe i fjellet. Og i går aftes kom der jo sindssygt regn. Vi har brugt hele dagen på at vandre ned, og er nu kommet neden for fjellet og sidder her. Vi slår simpelthen lejr her, fordi planen er, at i morgen... Der skal vi deroppe, ja. Vi kommer herfra, hvor vi har været på den side af Lysefjorden. Lige herover er der en bro, hvor man kører over fjorden. Så nu er vi på modsat side, og nu vil vi simpelthen op i de der bjerge, og deroppe og vandre. Og planen er, at vi starter det hike i morgen tidlig, når vi står op. Og så er planen, at der skal blive brugt x antal dage deroppe. Men indtil nu, så vil jeg sidde her og nyde forestillingen. Vil du måske fortælle lidt om, hvad det er, der skal til at ske nu, babe? Jeg har stået i rigtig lang tid, og selvfølgelig nusset de danske kartofler. Skåret dem ud i bitte små stykker, fordi vi skal jo have kartoffelmos. Pop the mos? Yes. Det er simpelthen så simpelt, at det kommer ned i det her friske flodvand. Jeg har jo som sagt været oppe på et lille vandfald for faktisk at hente det vand, som vi har i vores flasker. Så det er ægte flødvand med pottemøs fra danske kartofler. Og så har vi den her fucker her af en nasty satan, som vi har købt tre af, den her gammeldags spagpøls, som vi egentlig havde håbet smagt som en god gammeldags spagpøls, men i virkeligheden, der smagte den bare som... Hvad fanden var det, smagte der, baby? Jamen, det smager sådan en tatar. Sådan en tatar, ja. Den er ikke sådan helt kogt, nej. Ja, den er nok lidt halvkogt og så ikke rigtig stigt. Den er lidt næstig, men vi har fundet ud af, at når den lige ryger på panden med noget løg og lidt diverse andre på et trænk i køkkenet, så er den faktisk slet ikke så slem igen. Så kan den faktisk spises. Og nu røres der, der røres. Jeg tror faktisk måske, at vi skal lave en serie med dig og trænk i køkkenet på YouTube-kanalen. Mm. Det kunne sgu da meget fedt. Jeg tror, jeg faktisk kunne være meget fedt egentlig at lave en serie med bossen og så hendes trænkekøkken og hendes outdoor-mad. Tror jeg faktisk lige, at den husker vi lige, ja. Nu vil jeg lige filme, du bare laver det. Jamen det er faktisk lige, det skal hættes mere vand i. Åh, for helden. Ja. Vi tidsoptimerer bare lige lidt her. Yes. Tidsoptimere. Mm. Det er et ord, som bossen hun går meget op i, det her med at optimere tiden. Ja. Nogle gange til den lidt gode side. Det her til gengæld, det har ikke en skid med madlavningen at gøre. Det er mit aftersun. Det er meget, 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 meget vigtig ting for mig, mit aftersun. Fordi det er sådan, at mine latinogener, de slår ikke altid til helt, som jeg vil. Så nogle gange så bliver jeg lidt mere, jeg får en mere, kan vi ikke godt kalde det en rødbrun kulør? Jo. I stedet for helt brown glow. Sådan lidt red brown glow. Ja. Brun med rød glans. Du har i hvert fald begyndt at blive mere brun, end du har været før. Ja. Jeg har været ret rød. Ja, så nu begynder du på brun, så nu husker du måske også solcreme. Men... En lille tube solcreme har man lavet til lommen. Så nu er vi jo i gang med det famøse trænk i køkken her. Der er både stejes og der... Og så det hele. Lækkert. Prøv lige at se. Lækkert. Mums. Og nu tilsættes der lidt mere vand. Og nu tror jeg simpelthen, vi takker af igen til, at der er aftensmad. God morgen. Så har vi pakket campen sammen. Og er nu begivet os op i fjellet igen, som ligger på modsatte side af Lysefjorden, end Kjerak gjorde. Så morgenen starter ud med en god gang morgenmad. Endnu en gang har bossen jo kokkereret. Og jeg tror, at vi alle sammen, eller
I var nok lidt ekstra sultne her til morgen, fordi hvordan var det nu lige, det var med det her pot the mouse? Det var simpelthen, det er sjældent, jeg har lavet mad en gang før på stræk, jeg kunne, som var uspiseligt, og det var i Slovenien, i nødhytten, hvor jeg kom til at koge. Jeg troede, det var suppe, så var det bouillon. Ja. Nej, det var sgu ikke super godt med pasta i. Det her, det kan slå sig med det. Der er kun surstrøm, som har været værre i smagen end det her. Forhånd. Første gang, vi vandrer i skov her på den her tur. Ellers har det bare været med helt åben himmel oppe i bjergene. Men nu får vi da lov til at komme igennem lidt grønt. Hvilket egentlig også er rigtig lækkert. Det minder lidt om Madeira, det her sted, vi går lige nu. Hvor der sådan er lidt fugtigt og mega grønt, og man kan stadig mærke, at man går på sten. Det er sådan lidt adventure-agtigt, når man går herinde. Så fik vi slået teltet op. Vi er oppe på toppen nu med udsigt ud over Lysfjorden. Vi er selvfølgelig lige blevet ramt af en kæmpe regnby. Lige det, vi skulle til at slå teltet op. Jeg ved ikke, om I kan se dernede nu, men der kommer en mod os igen, som rammer lige om få sekunder. Ja, nu kommer den. Vejret er eddermame skiftende heroppe lige nu. Men jeg vil se, om jeg kan overtale chefen der til, at hun vil tage spil 500. Hun ser ikke just begejstret ud. Hun gider aldrig spil 500 med mig. Det gør jeg da ikke. Jeg snyder da ikke. Skal du da ikke sige på? Gugger jeg dig? Jeg snyder da ikke nogen steder. Tænk, så kommer der et ordentligt regnskyld nu. Vi skal ind igen. Sigtbarheden, den er nærmest lige 0 her lige nu. Nogle skyer, der kommer mod os nu. Skal vi ikke hoppe derind, baby, og så forklare det spil 500. Damerne først. I kan se, 2 meter frem, så er det fuldstændig tåget til af skyerne. Derudover er det altså normalt hele Lysefjorden, som vi så tidligere, burde man kunne se, for vi ligger ud til kanten. Her er helt tåget til nu. Det er godt, vi har vores lille telt, vi kan være inde i. Her kommer vi højst sandsynligt til at overnatte natten over, så vi kan vandre videre i morgen. Good morning, så har vi pakket sammen heroppe fra fjellet. Og kan nu nå at se lidt af udsigten heroppe fra. Så er vores Norgesrejse ved at være ved vejs ende. Vi er på den sidste dag nu, inden vi skal sejle hjem. Vi er ved at spise de sidste rester, der er tilbage. Hvad står menuen på, babe? Man kan vel nærmest ikke helt kalde det kartoffelsuppe, men det er i hvert fald kogte kartofler. Kogte kartofler? Med bouillon-terninger. Med bouillon-terninger i. Det er de sidste rester, som der bliver spist her til morgen nu, inden sejlturen går hjem. Meningen var, at vi skulle have kartoffelsuppe med kartofler og gulerødder og jeg ved ikke hvad. Det var faktisk meningen, at det skulle være brændenældesuppe.
Brændnældesuppe, ja. Yes. Var det sådan, det var? Men gulerødderne, de blev for gamle allerede på dag 2, så det var sådan lidt øv. Nå. Ja, så bliver det bare noget andet. Men må ikke det her, det også kommer til at smage af noget? Det tænker jeg. Alt, der plejer at blive lavet på det trænkekøkken, det plejer simpelthen at være fantastisk. Ja. Hvad er det ellers at sige nu? Vi har sovet i telt igen i nat selvfølgelig. Det har vi gjort alle nætterne. Det har været sidste nat i telt. Og i nat faktisk, der syntes jeg, at jeg hørte... Eller jeg syntes, jeg hørte et eller andet, fordi Christine, du vågnede også af det. Man ved ikke, hvad det var. Jeg tænkte, om det var en el, man kunne høre. Men nu har jeg været inde og prøvet at høre på nogle lyd fra elge, og det kan ikke rigtig stemme overens med, at det har været en el. Så tænker jeg, om det har været en bjørn, vi har hørt, eller det har været en kronhjort også måske, der er blevet hørt her. Men jeg kan ikke rigtig helt finde ud af det, så det skal jeg lige nørde lidt mere, før jeg finder ud af helt præcis, hvad det er, jeg har hørt. Men det var i hvert fald højt. Det var sådan, jeg vågnede også åbent teltet og tænkte, shit, der er der et eller andet herude foran, men så intet, kunne kun høre det. Ved gengæld kan jeg huske, at vi var i Slovenien, da vi havde en bjørn ude foran teltet. Ja. Da vi så der. Det var sindssygt. Det er rigtigt, ja. I Slovenien, der var der nemlig en bjørn ude på teltet. Og der havde vi faktisk også bilen med, ligesom her. Bare at tagboksen, som er deroppe, det var simpelthen et tagtelt i stedet for. Så vi boede i telt på bilen simpelthen. Og der hørte vi nemlig en bjørn, og kom en bjørn, lige nede foran bilen. Det var satanede med sindssygt, ja. Der var man godt nok sådan lidt bekymret for, om den skulle komme op. Og lige der ærgede man sig over, at man ikke havde fået noget af det der bjørnespray eller noget som helst med. Og så havde jeg godt tænkt, shit, hvis den kommer op, men der skete ikke noget. Til gengæld så stødte vi faktisk også på en bjørn, da vi var ude at hike. Hvad fuck du snøjer? Ja, det var også sindssygt, ja. Der fik vi sat også fart på. Så vi har haft et par møder med de her bjørne her. Men om det var en bjørn, vi så den her gang, det ved jeg simpelthen ikke. Til gengæld, så en ting, jeg ved, det er, at det har været en fantastisk tur, vi har været på her i Norges land den sidste uges tid. En fantastisk vandretur heroppe omkring Lysefjorden, hvor vi har sovet i telt og vandret. Og, jamen, det her sted her, det kan varmt anbefales til alle jer, som måske overvejer at tage på en vandretur. Og det mest, altså det, der er så perfekt ved det her sted, det er, at om du vil vandre i en uge, eller du vil vandre i 2 uger, eller du egentlig bare gerne vil lave sådan nogle dagsture, så er der noget for alle heroppe i Norge. Og uanset om du er erfaren eller ej, så er der muligheder for dig. Fordi er det første gang, du overvejer at prøve overhovedet at gå ud og gå en tur, jamen det kan du også gøre her i Norge. Fordi stierne, de er så velafmærket, og der er stier i alle længder, lige fra en kilometer til flere hundrede kilometer. Så alle kan være med. Og Lysefjorden her er jo et kæmpe område, så man kan sige, det er jo ikke et, man bare vandrer rundt omkring og ser det hele på en uge overhovedet. Vi har jo bare set en brøkdel af det på den her uge, vi har været afsted. Men det er også et sted, som varmt kan anbefales, så der er jo de her højdepunkter som Kirakbolten, og der er også Prikkestolen, som også er rigtig, rigtig populære. Og det er jo alle sammen, hvis man bare vil se de her højdepunkter, så er det jo nogle dagsture, man kan klare. Men muligheden er også, hvis man vil ligesom også altså vandre videre, at så kan du få uendelig mange dage til at gå her. Men vi har været virkelig glade for at være her, og vejret har været mere eller mindre godt det meste af tiden. Der har lige været enkelt tidspunkt her til sidst, hvor vi har været fanget i noget regn og noget, men det er også en del af det, når man er ude og vandre, så selvfølgelig tager vi det med, og det har også været en fed oplevelse. Teltet har været fedt at sove i, og ja, vi har sat dem hygget også. Og nu sidder vi så her på festens sidste vers, på en resteplads, på vej mod Kristiansand, og så tryller med de sidste rester, det er godt, inden at... ikke den synkende skude forhåbentlig, men inden skuden, den sætter kurs mod Danmark. Så er jeg kommet hjem i lejligheden, eller vi er alle sammen kommet hjem, og jeg står nu i lejligheden og er ved at pakke grad ud, og taskerne ligger smidt der, og herover i køkkenet, der ligger der en opvask klar nu. Trænk jeg køkkenet. Skal gøres rent. Og
Vi er nu kommet ud, vi er kommet hjem fra Norgesturen, færgeturen, den gik godt. Jeg er sindssygt smadret. Det er først nu, det lige rammer mig. Hold da kæft, mand. Jeg er helt bumpet nu. Det er altid pissehårdt, når det lige er, man kommer hjem og... Ja, de skal forholde sig til virkeligheden jo. Det er jo lidt anderledes, når man lige har boet i en uge i telt, uden nogen ting. Der er der knap så mange ting, man sådan skal tage hensyn til. Men ja, nu er jeg hjemme, og jeg trænger til et bad, kan jeg mærke. Jeg trænger satanede til et bad. Jeg har ikke været i bad endnu jo, så jeg stinker helvedes til. Jeg tror jeg også, folk på færgen måske synes, jeg gjorde, og mit hår ligner jo også noget efterhånden, som trænger til et bad. Det var jeg snart skulle tage det her bandana af, når jeg er kommet hjem igen. Men håber, at I har nydt den her video her fra vores Norges-tur. Vi har i hvert fald nydt turen helt vildt. Det har været en pissefed tur, og det har også været sjovt at filme til turen, ligesom nu. Det er helt sikkert noget, jeg også vil blive ved med. Hvis du kan lide videoen her, så endelig husk at give den et like, og endelig subscribe til min kanal. Det er en kæmpe hjælp. Og endelig, hvis du kender nogen, som kan lide nogle videoer her, henvis dem her til kanalen, sådan at de også kan følge med. Og ellers så vil jeg bare sige hej hej, og vi ses snart igen.